Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Specialist. Markus Mølvadgaard. Spillet. Lad os lige tage den mulighed her til Puyé, kommer ud i en spidsvinkel. Så bliver det hverken eller. Ja, der er målet, som vi har ventet på i Randers. Markus Mølvadgaard sætter den ind. Bye.
Baldursson er taget til Karabakh i Azerbaijan efter et udmærket VM. Glimrende lille træk fra ham. Indlægsmulighed. Allansson slår den ind, hvor det bliver farligt. Mølvadgaard går godt nok. Og så stod han der, den 18-årige Randers Tipling. Mølvadgaard løsløber sig for rykker, der er svært ved at følge med lige nu. Mølvadgaard. Tipling tøver, og det skal Anders være.
glade for. Kan vi ikke få rundt nok? Flyer ud i efteråret, seneste efterårssæson til Fremad Amager. Kom tilbage, men ikke fra en nærhed der for kampen. Lige pludselig den her. Scouting Network.